Er du vimmer end bimmer? Alfred han glor. For denne her tysker kan mere end man tror. Tryk på en knap, og den åbner sit tag. Tryk på pedalen, så stikker den af. Alfred han nikker, giver håndtegn og smiler. Blærede bimmer er rigtige biler. K for Korea, et underligt land, hvor de spiser hunde og bekriger hinanden. I nord er de røde, og i syd er de blå. Det er dernede, de bygger biler med K. K som Ikea eller K som Chiron. Mamma Mia, en afskyelig Sang-Yong. Så heller en Hyundai, men den starter med H. Så Alfred tager Kia, hvis det skal være med K. Og så hopper vi direkte videre til Ø. Og som du måske ved, så er der ikke nogen biler, der starter med Ø, fordi det er et bogstav, vi næsten kun har i det danske alfabet. Til gengæld, så har vi øer. På biløen Amager er vejene flade, men øens bilister er ligeglade. Måske skal de bare fra A til B, men selv den slags ture kan der være noget ved. Biløen Amager har næsten alting. Der mangler kun bakker og ordentlige sving. Der har vi billedet af Amager. Der er en flyver. Det er jo lufthavnen, der ligger derude. Bella Sky Hotellet. Og en hel masse andre ting.